Ja, det er... Fuck, der er en grundsæt her. Godmorgen. Klokken den er 6:25, og jeg er på vej hen til starten nu. Vi bor kun 200 meter starten, så jeg har ikke så travlt. Men jeg har sgu godt mærke, at jeg er sgu lidt nervøs. Ikke nervøs på resultatet og sådan noget, men jeg kan godt mærke, at det bliver en glæde dag. Og det gør sgu nok lidt, at kroppen er lidt på kanten, lidt atsig. Fordi 5.500 højdemeter og 186 km, det bliver bare træls. Uanset hvad man vil dreje det. Jeg står i kort nu her, klokken er faktisk kun 6:30, og det er egentlig, hvad vi vil kalde en god dansk varm dag i forhold til cykelløb. Der er vi omkring 17 grader eller sådan noget, så det bliver også en leder varm tur ude. Jeg kommer til at lave en video, når vi rammer de neutrale zoner, og så måske også lige, når vi står ved depoten og fylder vand på. Dagens drabasser kan ses lige her. Jeg har skrevet på, hvornår stierne de starter os, cirka. Vi har vores egen depotservice for Allroads. Men det kan godt være, at vi skal hente vandet et sted, hvis det bliver rigtig varmt ude. Jeg har 6 liter planlagt ude på ruten, og jeg har drukket godt her til morgen, men ja, vi ser. Merci d'avoir invité le soleil aussi, c'est à l'île au soleil, c'est à la Côte d'Huez, dans l'Oisans, le soleil est au rendez-vous, ça va être une belle journée. Første bjergdon, gik ganske fint. Holdt med, faktisk med frontgruppen indtil en time og syv, eller sådan noget, og så slap jeg den, da jeg ikke gad at køre over 420 watt, bare for at sætte hjul af den. Og fandt ind i min egen rytme, og det gik egentlig fint nok. Jeg føler mig okay frisk indtil videre. Jeg har ikke lige styr på, hvad tid jeg kommer op over. Det vil se bagefter. Men jeg vil nyde den sidste tur nedad i den neutrale zone, og så skal vi op af Mulat, og så neutraliseret zone igen. Så tager vi lige en status der også. Men varmt herude i dag. Husk at få drukket. Så er jeg på anden neutraliseret nedkørsel efter Mulat. Det gik egentlig okay opad. Jeg holdt godt igen, synes jeg. Jeg prøvede på at holde mig inden for mine egne grænser. Altså, benet er ved at være lidt møre nu, og mange steder vil ikke lige telegraf og galibere sig alle dem, så jeg skal nok lige holde lidt igen her på telegraf og galibere. Men jeg har en plan, og det handler om ikke at gå alt for hårdt ud og køre inden for, hvad der er rimeligt. Men det går godt. Jeg synes, det er okay. Jeg kørte 2,5 timer dem lidt, og selvfølgelig skal man være træt nu også, og det er godt mærke til benene. Få drukket godt, få spist godt, så ingen undskyldninger for ikke at gøre det godt indtil videre. Varmen er begyndt at komme nu her, men ja, det går fint, tror jeg. Vi ser, så går vi lidt videre. Så er jeg på toppen af telegraf. Jeg tror, det ender med en DNF i dag. Jeg er ikke kommet med varmen, jeg sidder simpelthen og koger for meget. Jeg gik koldt de sidste 3-4 km op ad det her. Og alt over 230 watt endnu, det er bare smertefuldt. Ja, jeg ved ikke, hvad der går galt. Jeg har fået alt det vand, jeg skulle have, alt det mad, jeg skulle have, og varmen er bare ubarmhjertig lige nu, synes jeg. Det kan jeg ikke holde til. Så nu skal jeg lige køre nedad og samle mig op inden galibere, og så på en eller anden måde skal jeg overleve den, og så med at se, hvad jeg har skyet med nede i bunden. Jeg har det fandme ikke godt lige nu. Det er noget lort. Og jeg er mega skuffet over det. Det der med at køre en god tid, det kan jeg godt skyde en hvid pil efter. Jeg er gået kold. Og nu skal jeg sende klokke energi tilbage i kroppen, inden det går helt galt. Galibier, det blev en stor lidelse. Krampet en 2-3 gange i hver ben opad. Men prøvede ligesom på nedkørslen og ændre mindset, i stedet for at tænke på gode tider og hvad det kunne have blevet til. Så skulle jeg bare gennemføre. Ja, jeg kom op over og har fået spist og drukket godt. Den mangler jeg kun lige i alpen. Jeg er færdig, og jeg er bange for, at jeg begynder at kramme, når jeg bliver træt af. Men så må det bare tage halvanden time med de pauser, det du tager. Jeg skal nok komme igennem. Ses på toppen, tænker jeg. Eller måske, hvis der bliver holdt en pause. Mine fødder, de brænder også. Jeg har problemer med, at mine fødder i varmen godt kan hævle op, og det gør de selvfølgelig i dag. Så jeg har løsnet mine bordspænder så meget jeg kan. Så endnu en undskyldning til, at det går dårligt. Men nu kører jeg på toppen, og så ses vi op.
Jeg overlevede, men jeg er ikke færdig. Jeg skal ned nu og have noget at spise. Det var det sygeste, det hårdeste, jeg har prøvet i mit liv. Aldrig igen. Aldrig. Det er det mest modbydelige, jeg nogensinde har prøvet det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg havde kramme 4 gange op ad Galibier. Allerede op ad Galibier. Det havde jeg også. Jeg har kramme begge indersiden, ja. Og op ad Alpen var jeg for gange også. Og, det, ja. Altså bare det, jeg kom igennem i dag, det er en præsion. Hold kæft. Jeg er knust. Ja, du skal lave mad. Jeg vil have bier og købe. Ja, fucking går den blød, så de kræfter den lukket dernede. Nej. Ja. Så vi skal lige kæde den, tror jeg. Ja. Det er noget sukker også. Hvad? Det er noget sukker. Ja. Og salt og alt muligt. Jeg tænker, det takker jeg godt, Hartsen, for... Den øl, den kommer til at ligge rigtig godt i aften. Ja. Jeg kommer lige med en afslutning, når jeg får lidt mere sukker og ild til hjernen, fordi jeg er helt blæst. Ja, der kom så ikke flere videoer ned fra La Motte. Det var jo i meningen, at jeg ville have optaget noget mere efter løbet, men der var bare slukket. Jeg ville ikke have haft noget klogt at sige, efter vi kom op i lejligheden. Vi var begge to udbrændte, og vi sad bare som to dumme hunde, der bare sad og skulle fortælle hinanden om, hvem også der havde det dårligste og havde det værste. Og vi havde det skidt begge to. Men det blev ikke til den der La Motte, jeg havde forestillet mig. Men set i baggrundsskabens kloge lys, så var jeg faktisk meget stolt over den der La Motte, jeg fik kørt, ud fra de forudsætninger, der nu engang var. Jeg kunne forstå på flere folk derude, at det ikke kun var mig, og det var ikke kun Carsten, der pev over varmen og havde det skidt. Det var hårdt. Jeg kan sådan lige prøve at tage med igennem sådan lidt analysen af min WAT-data. Jeg prøver lige at åbne Strava her. Som I kan se på La Croix de Fer, så gik det jo egentlig... Det gik sgu egentlig fint nok. Vi startede på det flade stykke nede i bunden her, som I kan se, hvor der egentlig blev kørt ret stærkt, men det var jo flat, og... Selvom jeg startede temmelig langt tilbage, så inden vi ramte bakken, der sad jeg faktisk blandt de første 10-20 mand. Og det var lidt en speciel følelse at køre ind på bjerget som en af de første. Det har jeg aldrig prøvet at lave mod før. Jeg var altid startet så langt tilbage, at der bare har været en slange af mennesker opad. Men jeg holdt mig egentlig godt til de fleste steder og kørte egentlig sådan ind i mine egne zoner. Der var nogle enkelte steder, hvor jeg lige kørte lidt over. Fordi der var nogle flade passager, hvor det faktisk gav mening lige at komme med, for så at kunne sidde på hjul. Men efter en time og 7, der er vi omkring her, der slipper jeg simpelthen feltet. Jeg kan godt se, at de begynder at køre stærkere og stærkere, og jeg skal ikke ligge over 420-30 watt, bare for at holde hjul eller spike op for meget. Og kører ellers ret stabilt hele vejen op igen, og kommer på toppen og føler mig egentlig okay. Har kørt 352 i snitvat, hvilket faktisk er lavere, end jeg gjorde i 18. Og jeg kommer ned på den anden side, som vi har her, i den neutrale del af La Croix de Fer. Og får spist og drukket, og der er overhovedet ikke noget der. Så rammer vi så molarstigningen her, og igen kører inden for mine egne zoner. Jeg synes, pulsen måske virker lidt høj, men jeg føler mig på intet tidspunkt i krise, og jeg føler mig ikke i kontrol. Jeg har fået spist og drukket alt det, jeg skal. Planen, den er snorlige. Der er ingenting at komme efter. Og igen på den neutraliserede nedkørsel, jeg tager det stille og roligt. Jeg får spist, og så rammer vi telegraf. Og igen, her er det. Varmen begynder at komme. Det første stykke lange stykke tid op ad den, jeg føler mig i kontrol. Jeg føler, at det er mig, der styrer intensiteten på, hvad min krop kan. Og som I kan se lige omkring her,
der knækker den. Pulskurven knækker. Værtene knækker. Det er med lige omkring 3,5 toppen, der eksploderer jeg. Jeg har ingen andre forklaringer på, at jeg ikke kunne klare varmen. Igen, jeg havde spist det, jeg skulle. Jeg havde drukket det, jeg skulle. Jeg lå altså komfortabelt inden for mine egne wattzoner. Altså 307, men da jeg inden eksploderer, det er 342. Jeg ved godt, vi er i højden, men trods alt er det kun zone 3 for mig. Det er ikke noget voldsomt. Og jeg dør som sagt de der 3,5 km fra toppen, og derfra er det sådan set. Jeg kom på toppen, jeg får faktisk skrevet en besked til Michelle. Vi havde lidt aftalt, at jeg lige hurtigt på hver top lige gav hende et billede eller en tekstbesked, om jeg var okay. Og jeg får forklaret hende, at det er nok med en DNF, og ligesom jeg også sagde i videoen, jeg var færdig. Jeg havde ondt. Jeg kogte helt sindssygt. Jeg svedte helt sindssygt. Men hun får ligesom skrevet tilbage til mig, at nu skulle jeg lige prøve at vende tankerne, og jeg skulle prøve at få noget positivt ud af det. Og så glemme alt om at køre gode tider, og prøve at finde noget, jeg kunne gribe fat i, som var positivt. Op ad Galibier, som jeg har her, det er åndssvage monster. Jeg lever ikke. Jeg når hertil. Der kan se, at konen lige knækker i poweren her. Der kramper jeg første gang. Jeg får simpelthen kramper i begge enderlår. Der er ingen andre veje tilbage til Bourg de Ossons, end at køre over Galibier. Det bliver en lidelseskamp herfra. Jeg ved godt, i videoerne, der ser jeg måske ud til, at jeg ikke har det så skidt, som jeg har det, men jeg har det faktisk rigtig dårligt. Jeg kommer på cyklen igen, tager mig en lille pause her, hvor den går i nul igen, for at få lidt vand. De står heldigvis i bunden og hælder koldt vand ud til os. Jeg får hældt faktisk mit eneste energidrik, jeg har i den ene dunk, får hældt ud. Og koldt vand over mig, og koldt vand i dunken, som jeg så pøser ud over mig. Halvvejs op er Galibier. Endnu en krampe her. Krampe her, der hvor den går i nul, det er hver gang jeg er cyklen, hvor jeg kramper. Og kramper og kramper. Det er helt håbløst. Min eneste tanke det er, at jeg skal nå til toppen, og det skal jeg kun, fordi jeg så kan jeg køre nedad, og så kan jeg stå af. Jeg var skuffet over mig selv, jeg var frustreret, jeg var faktisk lidt ked af det også. Ikke så meget over det at gå kold, og det skulle være hårdt. Men jeg havde sat mit hoved op efter andet. Og jeg tror, det er den der forventning om, at jeg skulle have gjort det bedre, som var hård at sluge. Men jeg rammer så nedkørslen, og jeg får holdt ind ved Allroad for første gang lige tilladt mig selv at nyde nedkørslen. Jeg tænkte sådan lidt, hvis det er sidste gang, jeg nogensinde skal køre ned ad Galibier, så skulle jeg også have lov til at have det sjovt. Jeg fyrer den egentlig af derefter, og så kører jeg ned til bunden til Alpen, og så får jeg kigget på beskeden fra Michelle igen, hvor hun skriver, at hun synes, jeg skulle prøve at køre op ad den, med det forbehold, at jeg altid kan vende rundt. Lidelsen op ad, eller turen op ad Alpen bliver også en ren lidelseshistorie. Men vi kan prøve at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 gange er jeg cyklen op ad Alpen. Jeg kan ikke huske ret meget turen deroppe af. Der var slukket. Jeg husker det sidst, at der var flere gange, hvor jeg egentlig bare kørte og lod min kropsvægt falde ned over pedalerne. Bare for at holde cyklen i gang. Nogle af stykkerne kørte jeg faktisk den der med kramper i benene, hvor jeg egentlig bare holdt cyklen kørende. For jeg tænkte, at jeg skulle ikke af at stå igen. Og det så bare var, fordi jeg kørte 3-4 km i timen og holdt cyklen kørende, så var det værd. Og da jeg kom på toppen, der får jeg får klikket ud og sat mig ned et eller andet sted, jeg ikke kan huske lige nu, på et eller andet husgavl. Og jeg er nærmest ved at bryde sammen. Og jeg kan stadig ikke finde ud af, om det er på grund af lettelse, eller om det er på grund af smerte, eller skuffelse, eller bare træthed. Og jeg får på en eller anden måde bakset mig ned i det der pasta party telt, eller hvad det halv, og får spist 5 stykker pasta, og får drukket min cola. Og så kører jeg ellers bare ned igen. Det var en lidelseshistorie. Det er det værste, jeg har oplevet på cyklen nogensinde. Jeg kan ikke beskrive, hvor smertefuldt det var, og
Hvis nogen spørger mig, om de skal køre en Lamotte, så siger jeg, lad være. Og det mener jeg jo selvfølgelig ikke. Fordi så snart smerten er væk, og skuffelsen har lagt sig, så får jeg selv også lyst til at køre igen. Det er bare, når man sætter næsen op efter noget, og det ikke lykkes, og det faktisk lykkes så meget ved siden af, så er det svært at finde noget positivt i det. Det positive, jeg kan tage med, det er, at jeg gjorde det. Jeg kom igennem, på trods af, at jeg egentlig har lyst til at stå af. Jeg ved ikke, hvad min officielle tid ender på. Hele den neutraliserede nedkørsel fra La Croix de Fer, den har arrangørerne valgt, og de gudskrev mig med 51 sekunder, og den har nok taget 24 minutter. Jeg tror, jeg ender et sted mellem nummer 300 og 400 på dagen, hvilket jo også fortæller lidt om, hvor hård en dag det har været for alle derude, når jeg alligevel trods alt kører mig i top 300-400, mens at der var omkring 6500 til start. Men ja, det var sådan, det blev, og det var sådan, det var. Og om et par uger, så er det også en rigtig fed historie om lidelse. Jeg skylder en kæmpe tak til Michelle. Det er ufatteligt, hun kan sidde næsten 2000 km væk fra mig og stadig pep-talk mig til at køre igennem. Og tak til Carsten for en fed tur dernede. Og tak til Kongård for at hjælpe mig med det hjul her, baghjul, som jeg ødelagde på uger inden. Nu giver jeg mig selv lov til at lige at slappe af et par dage, og så er blikket fast rettet mod VM i Skotland. Men hvis I har nydt det her, og hvis I har synes, det er fedt at se, så husk endelig at like og subscribe og give en kommentar med på vejen. Hygge jer derude. Vi ses.